Jeg hedder Claus, og jeg læser elinstallatør på ASV. Jamen, det begyndte jeg egentlig at læse, fordi at jeg havde mere interesse for mit område. Jeg er uddannet elektriker, og vil egentlig bare gerne vide noget mere. De spændingsfaldsberegninger, du lærte som elektriker, de bliver pludselig mere avanceret og får en ekstra dimension på. Og pludselig så bliver der mere teori bagved den praktiske viden, vi har i forvejen. EASV's største force er, at det er et erhvervsakademi, og de virkelig binder erhvervslivet og skolelivet sammen. Vores lærere har den store viden fra erhvervslivet, og det gør dem til gode undervisere, fordi de netop ved, hvad det kræver, og hvad vi også skal vide, når vi kommer ud i erhvervslivet. Men jeg brænder for mit fag, og jeg vil gerne være bedre til det, jeg gør. Så derfor så valgte jeg elinstallatøren.